fra klokken 6 om morgenen til klokken 24 om aftenen, så vi har åbent i rigtig, rigtig, rigtig mange timer. Og de første kunder, de står i kø her allerede fra før klokken 6, og de bliver ved helt til klokken 24. Der vil være nogle kategorier, hvor man vil spare 20%, og der er nogle, hvor man sparer for eksempel op til 50%. Måske mere, det ved vi ikke. Jamen, jeg tror, det er lidt et amerikansk fænomen, der er kommet til Skandinavien, og har fundet nu, at folk kan spare mange penge ved at købe julegaver, blandt andet til jul. Så det er der rigtig, rigtig mange, der benytter sig af.